Vesterlund og Vølk er et transportfirma, der ligger i Fredericia, men opererer i hele landet. Vi klarer alt lige fra store og små flytninger, specialtransporter og opmagasinering til kurerkørsel, hastetransport, nedpakning, udpakning og rengøring. Før flytningen gennemgår vi boligen sammen med dig for at beregne omfanget af din flytning. Ved at se omfanget af opgaven, sikrer vi os, at du får den bedst mulige service, og vi kan forberede os, så flytningen kan foretages hurtigt, sikkert og professionelt. Hvis du selv ønsker at pakke ned, leverer vi så frem det er nødvendigt, kasser og nedpakningsmateriale i god tid før flytningen. Hvis det er et ønske, klarer vi også nedpakningen for dig. Vi har kompetencerne og udstyret til de mest krævende opgaver. Pengeskabe, pallekørsel, kontorflytninger og andre specialopgaver klarer vi også for dig. Vi bruger altid specialudstyr for at skåne dine ejendele, såvel som omgivelserne. På vores store opvarmede lagerhoteller opbevarer vi gerne dine ejendele, hvis du i kortere eller længere perioder ikke selv har plads til dem. Alle haller er udstyret med godkendte alarmer, så overlad trygt dine ejendele til os. Vi hjælper gerne både med ned- og udpakning, men ønsker du at gøre det selv, står vi altid klar med gode råd og vejledning samt de nødvendige materialer, så dine ejendele kan transporteres forsvarligt. Efter opgaven er udført, sikrer vi os, at du er kommet godt på plads. Hos Vesterlund og Vølk ser vi frem til at flytte dig fra A til B hurtigt, sikkert og professionelt.